fanger af dem. På tv laver de lange debataftener om emnet venstreorientering. Kære kigge lytter, Hartlind Bangsgaards lytter, alle som er midt og højre orienteret. Kig kun tryk på fokus, ingen hokus pokus, med det nationale bliver her præsteret. Scherfi har vi droppet, Broby endelig stoppet, og de røde lejesvende holder fri. I fokusprogrammet kommer man ind på mange emner, lige fra børneopdragelse til narkotiske stoffer. Og hvis de sender deres datter ned på biblioteket, på børnebiblioteket, så kan de på dette børnebibliotek finde stående fremme denne bog her. Hash, en forbrugervejledning. Der står på et børnebibliotek. Men der må jeg nu altså lige sige, at jeg har en datter på 11 år ganske vist, og jeg synes, det ville være rimeligt, om hun vidste, hvad det var, det drejede sig om, alt det, de snakker om i skolen. Skal jeg læse en enkelt sætning for den? Jeg tror, vi... Den er meget kort. For to, der aktør dyrker fælles interesser på det seksuelle område, er et par fede piber hast en helt rigtig indledning. Hvad påvirkende styrke angår, er det euforiske stadie tilstrækkeligt. For det meste vil en enkelt fed pibe være nok til at skabe den ønskede virkning. De erotogene zoner bliver overordentligt følsomme, og akten forstærkes enormt. Ja, vi må sige tak, og så må vi forhåbe, at debatten fortsætter. Mine damer og herrer.